Er det næsten væk? Der. Og der. Sådan der. Så sådan der så ud lige før. Sådan der. Er det sådan næsten væk. Hej med jer, og godmorgen. Velkommen til en lidt anderledes video end noget Pokémon, fordi at nu har jeg fundet mig længe nok i det her. Forbandet sker ikke. Jeg er blevet meget træt af det. Men jeg har også klaret den her No Shave November Challenge, hvad du vil kalde det. Fordi at jeg har i over en måned ikke gjort noget som helst ved skægget her. Fordi at det var en del af udfordringen. Og jeg fjernede det hele den 2. november, fordi jeg havde faktisk ikke tid før. Jeg skulle barbere og skrabe og alt muligt sjov. Så derfor så ville jeg i hvert fald med sikkerhed trække den til den 2. december. Og så det ramte du så ind i en weekend, der havde lidt travlt, og så nu er vi i gang med noget af hverdagen igen. Så noget af det, som I måske har lagt mærke til i baggrunden, det er sådan en her. Prøv at se. Tada! Den lå nede i baggrunden, sådan hernede et sted, hvis I måske har lagt mærke til det. Så jeg har købt mig sådan en julekalender, og jeg har slet ikke taget hul på det endnu. Med nogle chokolader i, og Pikachu. Jeg skal lige pille plastikken af, så vi rent faktisk kan få os noget chokolade. Hov, er der noget klister baggrunden? Ah, det er bare noget, man kan lære at tegne efter. Ja, sådan. Der fik vi da det meste af plastikken af. Sådan der. Ja. Så, men i dag er det den 5. december, sammen i 5. Så vi kan finde nogle chokolader. Kan I se, hvad jeg laver, hvis jeg vender mig sådan her? Det kan I godt. Og nummer 1 er nede i bunden. Er det så også specielle chokolader? Det er det faktisk. Det er en... Jeg tror, det skulle ligne en pokeball. Det ser da lidt sjovt ud. Ja. Det kan være, nogle af de andre, de ser lidt mere sjovt ud. Hvor er toeren henne? Jeg har fundet træeren. Ja. Og den er anderledes. Hvad er det så? Okay, det er bare nogle juletæk. Det skal ligne sådan lidt, de er... Kan I se det? Jeg kan ikke have det for lyset herovre. Det skal ligne sådan en chokolade julestok. Og firen. Og der, lige midt af Pikachu. Er det så? Jeg ved gerne, hvad det skal forestille. Kan I se, hvad det skal forestille? Jeg ved det samme, ikke? Og 5. Der. Ja. Det må næsten være et juletræ. Ja, et juletræ. Et lille sødt juletræ. Hvis vi kan se det. Nå, der har vi så. 1, 5. 3, 4. Hvor tog han? Og nummer 2. Helt ærligt. Hmm. 9, 6, 20, 17, 13, 12, 15, 24, 7. Der! Ah, okay. Den kæmper så lidt. Det var svært at finde den 2'er der. Det var et stort stykke. Det er en julemand. Der var en julemand. Hvis I kan se ham. Han ser lidt sjov ud. Så der, det kan I se ham. Så. Yes. Så det var en meget sød, sjov julekalender. Jeg lige købte mig. Jeg tror, jeg købte den i brosen. Jeg kan ikke lige huske det faktisk. Så jeg ved ikke, om der er nogen af jer derude, der også har sådan en, en julekalender her. Nå. Det var chokolade. For den her gang. Nu skal vi ud og gøre noget ved det her. Sker ikke, fordi det gider jeg simpelthen ikke mere. Og så skal vi lige lave lidt sjov ud af det. Så er vi ude på badeværelset, og det runger en lille smule. Og hvis jeg kommer for tæt på, så bliver jeg sådan helt gul over det hele, men det er på grund af lyset, så det skal ikke tage så meget af. Jeg har fundet mig sådan en her, og det ved I selvfølgelig ikke, hvad er, før at jeg pakker noget. Det er min, sådan en her. Hvad hedder det sådan en? Hvad hedder sådan en hele tiden? Det hedder en shaver på, på engelsk. Hvad hedder det på dansk? Det er min, det lyder ikke som om, den har så meget strøm. Det kunne da være, at jeg lige skulle sætte noget strøm til den, så ikke den
Så det gør jeg lige. Lidt øjeblik. Okay, så har vi den her med. Den kan jeg sådan stikke op i den her oppe i sted. Og så. Det lyder stadig lidt flad, synes jeg. Nå, men allerførst, så skal vi fjerne noget af det her nede, fordi det klør som, ja, egentlig bip for sådan der. Så det gider jeg ikke mere. Så det er ikke med det. Væk med det skal jeg ikke hernede. Alligevel gået hen og blevet ret langt. Det skal her. Det er, hvad er det? Det er, kunne man ikke bare få fat i et stykke? Det var et lille stykke. Få det ind der. Ja, det ser super småt ud, når jeg nå, det faldt. Whatever. Det ser super småt ud, når jeg tager det ind foran kameraet, fordi jeg er så langt væk og sådan noget. Men det er blevet Over en centimeter langt over det hele, og det er også det, I kan se her. Altså, det ser lidt dumt ud, at det er så langt. Men nu er det mindst væk hernede fra. Det var da virkelig dejligt. Nå, hvad kan vi da spille på af sjove ting? Jeg har en idé, så lige der væk. Er det næsten væk? Der! Og der! Sådan der. Så sådan der så ud lige før. Sådan der. Er det sådan næsten væk. Jeg fjerner det ikke helt, men jeg fjerner meget af det. Fordi jeg har ikke lyst til at skrave en gang til, fordi det var simpelthen ikke særlig behageligt. Men jeg kommer til at fjerne næsten det hele, og så kommer jeg til at få det der lille smule korte skæg, som jeg havde før i tiden også. Det kommer jeg til at få igen. Hold op, det sviner. Hernede. Men det har jeg ikke lyst til at vise jer, fordi det er ulækkert. Nå, skal vi fjerne lidt den anden side også? Så, nu ser det. Så ser det sjovt ud igen. Kender I en, der har sådan en skæg her? Et overskæg, en lille smule her, og så en nede på hænen. Jeg mener faktisk, var det ikke sådan her, at Charlie Chaplin gjorde det? Var det kun overskæg? Det kan faktisk godt være, at det kun overskæg, der havde Charlie Chaplin sammen. Men det her, det ser da mærkeligt ud. Gør det ikke? Det er også lidt skævt, men sådan er det jo, når man er i gang med at fjerne det. Så nu skal vi af med det sidste her også. Nu kan I måske forstå, hvorfor jeg ikke har valgt at have overskæg, fordi det ser temmelig dumt ud til mig, når ikke at jeg er sådan helt voksen endnu. Jeg er så selv 24, men så jeg er voksen, men ikke voksen nok til at skulle have et overskæg. Det ser temmelig dumt ud. Kender I sådan en her, der kan måske hjælpe en lille smule med at... Nej, det gider vi ikke. Videre. Så er det sådan næsten helt væk.
Så jeg ligner mig selv en lille smule mere nu, end jeg gjorde lige før. Så jeg tror, at nu er jeg færdig med, at... ja, det er jeg færdig med. Og så er det, ned bagved på værelset igen. Og så jeg snakker lidt om, hvordan det startede med at se ud, og hvordan det ser ud nu. Og så tror jeg også, det vi har lavet nok sjov med den video her. Så er vi tilbage igen, og jeg ligner mig selv nu. Jeg er blevet lidt rød, lidt markeret rundt omkring, fordi at nu har jeg lige puttet lidt olie i ansigtet, sådan så at det kan få lov til at komme sig lidt oven på det chok, den lige har fået, når jeg har fjernet det hele. Nå, men jeg vil lige flytte mig sådan lidt ud til den ene side her, fordi at så kan vi have et billede af mig fra lige før, sådan det oversted. Og så må vi sige, hvad så ligner det? Kan I se forskellen? hvad synes I? Er det en sjov detalje? Er det grinerende det her? Det må vi jo det må se på. Så må I lige skrive. Må I lige skrive noget under kommentarerne, hvad I synes, at hvad er den største forskel? Ja. Hvad er sjovest? Nej, jeg kommer ikke til at have et eller andet langt og ikke behandlet eller ikke friseret til. Skal ikke, fordi at det er simpelthen for det første er lidt fjollet, og for det andet så klør det helt vildt. Det gør det ikke nu. Nu er det dejligt. Bare at slet næsten ikke have noget skæg, så jeg, som jeg sagde lige før, jeg kommer lige til at have den der stribe rundt på hovedet, langs kanten af hagen og, hvad hedder det, kæben og sådan nogle ting, fordi det synes jeg, det klæder mig rigtig meget, og så det får lov til at gro lidt ud igen, og så skal jeg nok frisere det, og det ligger I sikkert mærke til. Så det var det for den gang. Jeg håber, I synes om den lidt anderledes video, måske den lidt sjove video, og så ses vi i næste video til noget ho-ho. Jeg har været ude at fange i weekenden, så det skal nok også komme inden for de næste par dage. Så vi ses i den næste video. Giv videoen et like, hvis I synes om den. Og hej.